Velkommen til Horsens Videoklub. Er du ligesom vi andre interesseret i at lave video, så skulle du tage at komme og få en gratis prøveaften eller to. Vores klub er for dig med interesse for video, som gerne vil lære mere, få mere ud af dine videooptagelser og blive klogere på videoredigering. Vi mødes til klubaften hver anden torsdag og hygger os med at se og lære hinandens film. Små og store problemer bliver vendt og drejet, hvad enten det drejer sig om videokamera, PC eller redigeringsprogrammer. Og så får vi da også kaffe med mere, og nyder et rigtig godt socialt samvær. Efterårssæsonen starter med, at vi mødes sidst i august til videoklubbens sommerudflugt, og det er med påhæng. Efter spisningen i Marineforeningens klublokaler, er vi nu kommet til Årsted Kirke, dette års udflugtsmål. Jamen, velkommen her i Årsted Kirke. Som det ses, er klubbens medlemmer bevæbnet med videokameraer. Vi skal jo da have optagelser med hjem, så vi kan få lavet en udflugtsfilm. Næste punkt på dagsordenen foregår i det grønne, hvor vi får kaffe, kage, øl og vand. Og så bliver der konkurreret. Her ser du optagelser fra en klubaften i efteråret. Der blev vist en klubfilm fra Bold og Vandmølle. Aftenen slutter som sædvanligt med smørbrød og kaffe, efterfulgt af amerikansk lotteri. På klubaftenen den 19. oktober var programsat green screen, men først skulle vi jo have sat den store grønne skærm op. Der blev lavet green screen optagelser, og alle fik derefter en opgave at kreere en film ud af optagelserne. Klubben havde også en tur til Monitor Event i oktober. Hvert efterår afholdes der Jyllandsstævne, hvor flere videoklubber deltager. Hvad hvert enkelt medlem ønsker at optage video, er meget forskelligt. Nogle er måske fascineret af broer, trafik, havne eller byer. Måske du hellere vil optage, hvad der kommer kørende på vores jernbaner. Eller filme nysgerrige dyr i skoven. Flot beliggende huse, ja, der er mange muligheder. Til sidst skal optagelserne så redigeres. At redigere kan være mange ting. Her ses, hvordan man i Adobe Premiere Pro CC kan ændre farver med mere. Optagelsen af skonnerten Martha er optaget i S-Log, hvorfor billedet er meget fladt. Men som det ses, kan dette sagtens ændres i redigeringen. I redigering kan man også lægge billeder sammen. Det gøres med green screen-teknikken. Man optager for eksempel en person foran en grøn skærm. I redigeringen fjerner man alt, hvad der er grønt. Personen kan herefter indgå i et andet billede. Hen mod jul afholdes efterårets sæsonafslutning og klubmesterskabet. Det er altid en rigtig god aften, hvor der bliver vist fine film, og der uddeles præmier til de tre bedste film. Og her har vi mister 57 sekunder. 64! Du er Erik Trækker. Også denne aften er der amerikansk lotteri. For uden auktion over gavepakker, der skal jo penge i klubbens kasse.
noget, der fryder og kan sige. Jeg skylder det nummer to. Ja, to. Der. Jo. Hvis du har fået lyst, så ring og sig, at du gerne vil komme til en uforpligtende aften eller to. Hvad enten det er gamle eller nye videooptagelser, med kamera eller mobil, så kom og få mere ud af dine optagelser i Horsens Videoklub.